Gud, ja, det er søndag eftermiddag. Jeg har jo bestemt at lave en lille update til jer derude. Måske det skyldes sig selv at gå i gang med en lille smule arbejde derinde bagved. Men ja, som sagt, så er jeg jo på skiftet tag, og lige nu er vi faktisk færdige, som det kunne være lige nu. Så jeg giver lige en rundtur for at se, hvordan det ser ud nu. Ja, der ligger præsending på lige nu på de tagplader, jeg skulle have. De var lidt forsinket, åbenbart, eller der var leveringstid på. Så jeg håber på, at det kommer næste uge. Men jeg selv er gået i gang herinde i vaskepyrum. Da de jo som sagt piller loftet ned, og jeg kunne komme til at lave noget. Giver jeg gang herom bagved. Det er en video, der kommer senere. Jeg vil godt lige vise, hvordan det ser ud nu. Så er det en video, der kommer senere, hvad jeg laver her. Men det var vist ret tydeligt, hvad der skulle ske. Men ja, det er noget, jeg har lavet noget video omkring det. Så det er noget, jeg vil prøve at give det sammen til senere. Men ja, det er arbejde foran fra min side også. Og så skal jeg købe plader til loftet, så jeg kan få lavet loftstegn. Det kræver bare lige, at der kommer nogen, der måler op til noget forskelligt. Ja, det er ikke så meget en tomstak, vi hører ikke sammen. Men ja, det var egentlig godt det. Udover at jeg selvfølgelig har fået sat mit badehalløj i her, så jeg kan styre det igen. Det var heldigvis ikke svært at bore igennem. Det er så været havne over på det. Vi skulle flamingo. Det var nemt nok. Så. Ja, det var update nummer 4, så nu vender jeg bare på tæderne kommer, og pladerne kommer, hedder det. Og så det bliver lagt på. Så kan jeg lave update nummer 5. Men nu ved jeg, når det kommer, det selvfølgelig vil jeg skulle sige, så skulle det være næste uge. Men lad os se noget.